Det er to news. Good. Hej. Vi starter med Steve Irwin. Hello, my name is Steve Irwin, and I'm a crocodile hunter. Right down here. Oh no! It's an infant! It's awful. Look at his eyes. Very dangerous. Very dangerous. There's no fear in my eyes. I put it back now, and then I'll go over to look after some more. Very dangerous. Oh no! A peacock! Ow! Gud, hvor tragisk. Ja, vi stiller om til Lene, som interviewer et vandmedlem fra Black Cobra. Jeg sidder så her med Per Nielsen fra Black Cobra. Hvor lang tid har du været med i Black Cobra? Ja, okay. Ja, interessant. Hvordan startede du med at komme derind? Tak, Ulla. Ja, Al Gore har lavet et nyt foredrag med global nedfrysning, som nu er det store hit inden for, det ved jeg ikke. Det ved jeg virkelig ikke. En ny epokegørende undersøgelse viser, at danske skolebørn er blevet dummere end deres klassekammerater. Sanderpiger, giver du kraft? Ej, seriøst så? Jeg hører i mit øre, at vi stiller om til Herlev politidistrikt. Der er ved at ske noget derude. Vi har en rapport ude. Tak. Hej, jeg hedder Bo Henriksen, og jeg står her med Ulla Frederiksen fra Herlev Kommune. Vi er her for at snakke om nye sænkede kriminalitet. Efter nye scooterlov blandt andet. Hvordan synes du, det går med det hele? Jeg synes, vi er en meget fredelig by her omkring, og vi har slet ikke nogen problemer med bøller. Faktisk overhovedet ikke. Men hvordan er det sænket meget, som det har inden for sidste? Altså, det er faldet. Det er faldet meget. Er du færdig? Hvad? Tilbage til studiet. Og til sidst bringer vi en historie fra Frankrig. Eiffeltårnet er blevet stjålet. Vi har en rapporter ude. Det er rigtig franskmand. Mørke! Mørke! Jeg tror ikke mørke! Du så DR2 News. Mit navn er Øjvind Rønne Hornbæk. Tak for jer. Dag. Nu.